Jeg står nu her med Cecilie Greve. Hvordan er det at være nomineret til årets sportsnavn? Jamen det er selvfølgelig rigtig stort. Jeg er stolt over at være nomineret via den præstation, vi leverede her i december måned med landsholdet. Så det betyder rigtig meget for håndbolden. Hvordan er det at være en af Danmarks bedste målmænd? Jamen det er jeg selvfølgelig rigtig glad for, og jeg vil selvfølgelig træne og kæmpe alt hvad jeg kan for at blive den allerbedste. Hvordan er spillet i HC Odense? Jeg er rigtig glad for at spille i Odense. Det er min fjerde sæson, hvilket også bevidner, at jeg er glad for at være her. Og skal i hvert fald være her det næste halvanden år, så jeg er rigtig glad for klubben. Hvordan ser jeg fremtiden ud for dig? Jamen som sagt, så det næste halvanden år er jeg i hvert fald i Odense. Og derefter der ved jeg ikke, hvad fremtiden bringer. Det kan være, at jeg fortsætter i Odense, og det kan også være, at jeg vælger at prøve noget nyt. Jamen, jeg siger tusind tak for interviewet. Det var så lidt. Jeg står nu her med Emil Larsen. Hvordan er det at være nomineret til årets sportsnavn? Jo, men det er selvfølgelig glædeligt. Det betyder, at der er nogen, der synes, jeg har gjort det godt, og det er selvfølgelig dejligt. Så det er jeg glad for. Hvad har været din største oplevelse i år? Nå, men det må jeg nok sige, det var landskamp mod Italien. Det var rigtig stort at spille for fuld parken. Det var så ærgerligt med resultatet, men det var en stor oplevelse for mig. Hvordan er det at spille på landsholdet? Jo, men det er rigtig stort. Det er det, man har drømt om lige siden man var lille, og det gør de fleste unge drenge, der spiller fodbold, de vil gerne på landsholdet. Og jeg er selvfølgelig rigtig glad for, at jeg får lov til at spille for dem og få den oplevelse, så det er rigtig stort. Hvordan ser fremtiden ud for dig? Jamen, det er jo svært at sige. Jeg håber, at jeg har en stor fremtid, både på landsholdet og også i en udlandsklub. Det håber jeg da selvfølgelig. Så det satser jeg på. Jamen, jeg siger tusind tak for interviewet. Det var så let. Jeg står nu her med Niklas Kirkelykke. Hvordan er det at blive årets fund? Det er en kæmpe skulderklap. Det viser bare, at der er nogen, der tror på en og holder øje med, hvad man går og laver. Så det giver bare imod til at arbejde videre. Hvad kan du bruge titlen til? Som sagt, så kan jeg bare bruge den til at arbejde endnu hårdere, så jeg kan skabe flere resultater og blive den bedste håndboldspiller, jeg kan blive. Hvordan ser fremtiden ud for dig? Så lige nu der spiller jeg i GOG, og der har jeg kontrakt i halvandet år endnu. Og så efter det, så ved jeg faktisk ikke rigtigt, hvad der skal ske. Det tager jeg, som det kommer. Det må tiden vise, hvor jeg skal hen efter det. Jamen, jeg siger tusind tak for interviewet. Selv tak.